Ja. Og det vil være, altså... Ja, det går så hurtigt, det der. Jeg kan ikke have det i mit hoved. Det er godt, det der, mand. Stend, de ret, god Arke og Nørremark. Det er så godt, det der. Og så står det 1-0. Det står nemlig lige nøjagtigt 1-0 nu. Ganske hurtigt af HK og Sønderjyske. Og swag, eller hvad kan sige, de drenge her har... Den får nok, så fylder deres straffe. Og simpelthen straffe, ja. Og det, jeg mener, det jeg egentlig også prøver at sige, det er, at den spillestil, som HK han har, den er næsten, vil jeg sige, tæt på at være perfekt til, når du sidder ude og spiller de her turneringer. Det er de færreste... Øj, ja, den bliver pillet. Rundt riposten. Det gør han. Han får riposten med til HK, og så står det 2-0 til ham og Sønderjyske over Lynge og Hobro. Den er så perfekt, fordi jeg tror, som jeg også, jeg ved, der følger de her drenge også lidt, og blandt andet ind og på den måde også følger med på Twitter og liker, når de ligesom skriver, at de har vundet en kamp, eller hvordan det er. Ja, straffe. Ja. Og det her, det kan være udbanemål. Nej. Okay. Jeg kom bedre med her i anden halvleg, boldbesiddelsesmæssigt også. Lynge, men det giver straffespark nu. Kan konvertere, ligesom HK gjorde det. Det gør han. Han scorer mere sikkert end HK, han gjorde, så står det 1-2. HK, der jo egentlig brænder, men får riposten. Lynge stensikker sig det ind. Helt ser man sjældent. Så Pelé. Hvordan vender han på så hurtigt der? Øj, hvor er det flot spillet! Åh, oh, også en rigtig, rigtig flot tak. Der synes jeg, at vi ser det på godt og ondt. Sidste kvarter går vi ind i Lionets. Men det, altså, det er helt nyt. Facet af FIFA-spillere at se her. Ej, hvor er det lækkert af HK, og heller ikke helt ufortjent, at han gør det til 3-1 til ham og Sønderjyske over Lynge og Bro. Fuldbæk som os. Har en okay weekend, den her turnering, som Bro skulle det. Ej, hvor er det flot mål af Kølbæk. Og så er han stille og roligt på vej tilbage med Bro i det her opgør. 1-0 står det. Og så er han et mål fra at have de tre point. Hos Hobro-drengene. Ja. Erni, Pelé ligger der, Ronaldo. Erni. Åh, for den der! Kødvendig! Han får det ikke med videre. Men et mål er et mål. Og nu står det pludselig et mellem Sønderjyske og Hobro. En meget, meget ærgerlig Kølbæk. Rarbæk, en meget, meget glad mand til gengæld. Nu skal Kølbæk pludselig op og hente to mål for at få en uafgjort med hjem. Ja, jeg skal finde det der, hva'? For at forstå Kølbæk. Så må I korrigere mig, gutter, men det er 32 spillere på henholdsvis PlayStation. Det er godt, det der! Oj, ja! Rigtig, rigtig godt, og som du siger, Arke, en livline til Hobro. Kølbæk, der knalder det kassen, og der ser vi det. Jeg ved så ikke, om det der det er golf eller cricketslag i spillet. Men det står i hvert fald 2-1 lige nu, og så er han et mål fra. Den skal så være der, den der. Og så går Grabik bare op og lukker. Grabik, han lukker kampen. Det gør han. Lige nøjagtigt der. Lukker han opgøret. Og jeg tror også godt, jeg kan tillade mig at sige, at det ender med en sejr til Sønderjyske Hobro. Ja, jeg føler lidt med Kølbæk, for jeg synes, han har spillet en god kamp. Kølbæk, FIFA kan være grusomt spil. Du er tæt på at sikre et meget, meget tiltrængt point til holdet, og så går Rabik ned i den anden ende og cementerer sejren til Sønderjyske. Jeg synes egentlig, Jacob han siger det meget godt. Ja. Altså, der er jo ikke noget at være tilfreds over. Hvad kan jeg tage med? Vi fik ingen point. Ja. Du spiller en god kamp, dog. Får vi point? Nej, det gør I ikke. Ligger vi stadig i bunden? Det gør vi. Hvad er det, I skal hjemme og prøve at lave om på, eller fortsætte med at prøve at lave om på? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, jeg har ikke score mål. Altså, score på mine chancer. Det er pisse ringe til. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er jo noget, jeg må arbejde på. Så er det jo bare, jeg må arbejde videre med, ven. Ja. Harbæk, spørgsmålet ikke bare skal droppe og spille med hovedforsvarsspil og bare spille 5-5. Det der forsvar, det er ikke noget for dig her. Jamen, jeg gjorde det samme, da vi mødte Horsens. Der prøver jeg at lukke kampen, i stedet for bare at score på min chance. Og mit bedste forsvar, det er angreb, så det skal... Som de siger, jeg er heldig i den her kamp. Ja, det må jeg godt håbe, at HK havde et godt resultat i første kamp. Kølbæk, han skal score. Han skal score til 3-1 til sidst. Han skal score til 3-1. Så du føler dig heldig, men også glad for sejren? Ja, jeg er glad for 3 point. Ja. Vi kan bruge alle point lige nu. Vi ligger rigtig godt til. Men jeg skal lige hive mig selv op igen. Det er ikke godt nok, det jeg har leveret de sidste årene. Præcis. Jamen, så synes jeg, at du skulle komme i gang igen, så vi kan se dig på frontfoden, ikke? Ja, tak. Jeg tror bare,